Ja, Local News, vi er i dag kommet til Ølgod, og vi er her på besøg hos smed J.S. Jensen. Jesper, hvad er for en virksomhed, du har her? Jamen, det er jo sådan en, man kan kalde det en lidt all-round smedvirksomhed. Lidt underleverandør arbejde. Ja, stort set. Jeg vil sige 90% af det, vi laver, er nok bygningsstål, bjælkeløsninger, og trapper, og altaner og gelænder, og lidt maskindel og entreprenørreparationer og sådan lidt. Og her bagved kan jeg se, der har du lidt arbejde, noget svejser. Hvad er det til? Jamen, der er nogle værn til Billund Lufthavn, og så er der nogle betontrappeværn til Glostrup. Ja. Ja. Hvor stor er sådan en virksomhed? Jamen, der er to Svend ansat, og så er der jo mig, og så har vi en pensionist, der kommer efter behov, og så har vi to lærling. Ja. Yes. Jeg tænkte på, i dag, der du åbent hus, og det her, det er jo ved at være en lille stykke tid, siden du startede. Er der en grund til, at du lige vil holde en åbent hus? Jamen, det er jo både til samarbejde for... Ja. At få et samarbejde? Ja, sige tak til dem, jeg har arbejdet sammen med, og lige sådan, så de lokale tømmer og murer, og sådan, når jeg kan komme ind og kigge, hvad det egentlig er, der sker herinde. Ja. Så fremtiden, der ønsker du noget mere samarbejde med de lokale, hvad kan man sige, håndværkere? Jamen, vi er i hvert fald gode til at lave bjælkeløsninger og de små opgaver. Så jeg vil sige, at vi er en meget fleksibel virksomhed, og kan klare nogle kort leveringstider, når det skal være også. Ja. Men hvordan med dig fremadrettet, hvis I skal være lidt flere folk, og I får flere lærlinger til, jamen, kan du blive ved med at gå på gulvet? Det vil jeg jo helst. Ja. Så, og det vil jeg også gerne blive ved med de næste mange år. Men nu må vi se, hvordan det går. Hvis vi går lidt tilbage omkring historikken i det her, hvornår startede du firmaet her? Jeg startede i august 13, ja, og kørte lidt freelance, og fik langsomt bygget en virksomhed op på den gård, jeg havde, med Ølgod og Hoven. Ja. Men der var lidt pladsproblemer, og så lidt til sidst, og så blev vi enige om, at nu lejede vi det her ned i Ølgod, og så flyttede vi her ned i november 18. Ja. Det her, I har her, er det stort nok, eller skal det være større? Så vi laver en lille udvidelse her i løbet af den næste års tid, men ellers så vil jeg sige, at vi er dækket godt ind, som det ser ud nu. Ja. Men der er ingen, der ved, hvordan markedet ser ud om 2 år. Nej, men du har vel også lidt en idé om, hvor stor du vil have, din virksomhed skal være? Ja, det har jeg nu, men jeg er også nødt til at følge med, hvad der bliver efterspurgt. Ja, det er korrekt. Så jeg ved, at I må have en god dag her i Ølgod. Mange tak.